jeres kvalifikation her, hvor stor en sensation vil du beskrive, at den er? Det er klart, det er jo, man forstår, den mindste nation, der er kommet til at slutrunde inden for alle holdsporter, så det fortæller vist meget godt, at plus 50.000 mennesker kan komme til EM, det er selvfølgelig vanvittigt. Men så jeg tror ikke helt, det kommer. Det går op for os nu. Det er selvfølgelig håber, det kan lade sig gøre, men jeg har ikke vidst om det. Ja, ikke selvfølgelig. Det er fantastisk at se dig der, Peter. Men Peter, altså fordi du er lige selv inde på det der med, I ved ikke helt, hvordan det kunne lade sig gøre, men altså hvad er forklaringen på, at Færøerne lige pludselig er med til et EM nu? Det er et langt træk, Færøerne har taget arbejder hver dag med udvikling af håndbold, og vi har lige nu en rigtig stor talentmasse, som er rigtig, rigtig god. Ja. Jeg bliver nødt til lige også at spørge dig, Peter, til sidst her. Altså nu venter der den her EM-slutrunde her. Og al respekt og sådan noget, men har et lille land som Færøerne overhovedet noget at gøre til sådan en stor slutrunde med de allerbedste hold? Ja, optimismen kan jo stige lidt med aftenen. Det er klart, vi betegner os selv som en underdog. Men vi håber på, at vi kan få lov til at spille åbningskampen i Düsseldorf mod Tyskland. 50.000 tilskuere. Det vil være et lille stort skridt for færøsk håndbold. Men lad os se, hvad der sker.